Expectations versus Reality med Jakob Samuelsen og Christian Bruno. Fucking taber. Jesus Christ. Ja, det er hårdt, hva' Christian? Stort tak til Jakob og Ragnar for at have hjulpet mig i dag, mine to rigtig gode venner. I må rigtig gerne tjekke Jakobs kanal ud, som hedder Gamers Café, hvor han snakker om alt muligt gaming-relaterede ting. Er du klar, skat? Ja. Er du klar? Jeg ved ikke, hvad der kommer. Du kan ikke se det. Du ved ikke, hvad der kommer. Kom, du ved ikke, hvad der kommer. Du ved ikke...